det, der er ret utroligt at tænke på, det er, i denne her jord, som jo bare ligner jord, der ligger altså DNA-fragmenter. Eske. Ja, det kan vi nok godt lige hurtigt. I slutningen af 2022 præsenterede Eske Willerslev en banebrydende videnskabelig opdagelse. Han havde fundet DNA, der var 2 millioner år gammelt i en jordprøve fra Grønland. Vi startede med det her projekt for 16 år siden. Ikke? Hvad den her DNA kan afsløre om fortiden, og hvad den kan bruges til i fremtiden, får du svar på nu. For nylig har vi lavet en opdagelse, hvor vi viser, at DNA kan overleve 2 millioner år. Det er 1 million år ældre, end hvad man troede. Tak for det. Godt. Eske Willerslev har forsket i DNA i mere end 20 år. Hans forskning har før været med til at omskrive verdenshistorien. Og hans seneste opdagelse blev også en verdensomspændende nyhed, da den kom på forsiden af det anerkendte tidsskrift Nature. Noget af det, vi arbejder med her, det er sådan en jordprøve, ligesom her fra Kap København. Det, der er ret utroligt at tænke på, det er, i denne her jord, 2 millioner år gammel jord op fra Nordgrønland, som jo bare ligner jord, der ligger altså DNA-fragmenter. Ikke kun fra de bakterier og mikroorganismer, der levede dengang, men også DNA-fragmenterne fra de planter og dyr, der levede der. Altså for 2 millioner år siden, der var vores art, Homo sapiens, vi var slet ikke opstået endnu. Det tog 1,5 millioner år mere, før vi kom til verden. Ikke? Og i Afrika, ikke? Så det er jo sindssygt langt tilbage, og det er faktisk første gang, man går tilbage, vi kan komme tilbage med DNA til før, kan man sige, til før sidste istid, altså til sidste gang, hvor jorden var varm, ikke? På den måde, som vi nu er i gang med global opvarmning. Den sidste istid på jorden sluttede for omkring 11.700 år siden. Og hvis vi bare tager Grønland, så fortæller Eske, at der i perioden før den sidste istid var op mod 15 grader varmere end i dag. Opdagelsen med, at man kunne få DNA ud af jord fra planter og dyr, er jo noget, der går 20 år tilbage. Altså, det var noget, jeg lavede dengang under min kan man sige, PhD sammen med en, der hedder Anders Hansen. Og det var faktisk en nød, altså, fordi vi var ikke berømte. Vi kunne ikke få adgang til nogen knogler, som folk ellers brugte. Der var sgu ingen, der gad at give os noget værdifuldt, for der var ingen, vi var nobodies, ikke? Og så kigger jeg ud af vinduet, ligesom her, sådan en efterårsdag, ikke? Og jeg ser bladene, vi kender alle sammen, der falder ned fra træerne, og jeg ser sådan en hund, der skider ude på vejen. Ikke? Og så slår det mig, vi ved, der er DNA i bladene, vi ved, der er DNA i hundelorten. Vi ved også, at næste gang, der regnede, så er hundelorten væk. Ikke? Og efter nogle år, så er bladene formuldet. Det jeg så spørger mig selv om, det er, hvad sker der med DNA'et? Kunne DNA'et overleve? Og jeg husker, vi kommer ind til vores vejleder, i kaffelokalet der på evolutionsbiologi, og siger, at den her idé kunne man lede efter planter og dyre DNA i jord. Og han siger, at jeg aldrig hører noget så tåbeligt i hele mit liv. Vel? Og de griner af os, alle de der lektorer der. Men så fordi jeg har en fortid som pelsjæger og ekspeditionsfar, før jeg blev forsker, så vidste jeg, da jeg sejlede rundt min kane ude i Sibirien, at de der permafrost, det er sådan noget frossen jord, du ved ikke, hvor der går tilbage i tiden. Ikke? Og vi vidste, at koldt, det er godt for langtidsbevaring af molekyler, så jeg tænkte, hvis der er noget til den her idé, så skal det virke i det her permafrost. Så jeg fik en russer, som udvandt permafrostprøver til at komme til København og bringe nogle af de her permafrostprøver med sig. Og så troede jeg, at man skulle udvinde DNA for store mængder jord, fordi hvad er sandsynligheden for, at du ved, der er et dyr, der lige kommer forbi her? Jeg tænkte, jeg ikke, den er meget lille, ikke? Eller dør. Dengang tænkte jeg, at de skal dø der. Ikke? Men der var ingen. Altså, man kunne slet ikke håndtere store mængder jord. Der var ingen metoder til, hvordan du ekstraherer DNA fra store mængder jord. Og til sidst, så tog vi bare sådan, du ved, 1 gram jord, som ligesom var det maksimale, man kunne presse ned. Ikke? Og så væltede det bare ud. Nogle år senere tog Eske Willerslev og en kollega så til Kap København med drømmen om at kortlægge et fortidigt økosystem. Området er i dag et arktisk ørkenlandskab med lav biodiversitet. Der er ingen skid, altså. Der er næsten ikke noget, der kan overleve. Der er nogle enkelte moskusokser eller nogle små planter, der stikker op. Det. Men for 2 millioner år siden så landskabet helt anderledes ud. Det, vi kunne se ud af den her jordprøve dernede her, det var en divers skov. Tujatræer, grantræer, lærketræer, birketræer. Der var mastodonter, de her uddøde elefanter, som man ellers kun kender fra Nordamerika. De var i Grønland, og ingen, der nogensinde havde overvejet det, at de var der. Vi finder gæs,
Vi finder hare, vi finder forfaderen til rensdyret. Det var en helt, helt anden verden. Det er vildt at tænke på, men det er simpelthen fordi, at når man går henover, et dyr går henover, det er noget, der engang med overfladen, så afgiver det DNA fra sig. Så hvis jeg gør sådan her på bordet, så mit DNA på det her bord. Planterne, som stod der, afgiver DNA, og det DNA ligger så i den jord, altså som på det her for 2 millioner år siden var det overfladen. Ikke? Du har arktiske arter sammen med temperære arter. Temperaturerne var 15 grader varmere end i dag. Du finder ikke noget sted i verden. Du finder ikke noget, der ligner det her noget andet sted i verden. Bare lige for at sætte det i kontekst. Vi startede med det her projekt for 16 år siden. Ikke? Og i 16 år fik vi ingen resultater. Der var det bare blankt. Altså, ikke? Så det er da vi begyndte så at kunne se, jamen der er faktisk DNA-fragmenter dernede. Det var en kæmpe ting. Vi kunne ikke læse dem endnu. Vi kunne ikke vide, hvor kommer de fra. Men bare det, at de var der, der vidste jeg, jamen det er et spørgsmål om tid, men der er DNA. Det er jo vildt nok i sig selv at kunne finde ud af, hvilken natur der var i Nordgrønland for 2 millioner år siden. Men der, hvor den her opdagelse for alvor bliver interessant, er, når man begynder at forestille sig, hvad DNA'et faktisk kan bruges til i fremtiden. Tiden før sidste istid er den tid, der minder mest om den tid, vi er på vej ind i nu. Så hvis vi skal prøve at have en forståelse af, hvordan verden kommer til at se ud, så er den fortid den, der bedst kan informere os. Der ligger genetisk information, som fortæller os noget om, hvordan tilpasser livet sig en global opvarmning. Og med moderne genteknologi, der kan du tage de mutationer, som er tilpasning til det her varme klima, og så kan du sådan set reintroducere det ind til i nulevende organismer, for eksempel sådan noget som en byg eller en hvede, og det gør dem mere resistente over for klimaforandringer. Det betyder, at du og jeg og resten af verden kan få noget at spise, ikke? Selvom at det bliver varmere og tørrere. Tak fordi du så den her video, og husk at abonnere på vores kanal.